Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i indie-dramaet Clara fra 2018. All right, so, what level of post-secondary education do you have? Wait, you'd go to school, yes. Right? I had bits of high school here and there, but I moved around a lot. Okay, so you're not a student. Have you worked professionally in any field of science before? I haven't, no. Can you program? Write data handling code? Or have any qualifications at all? Look, I'm underqualified. For sure, but I'm a fast learner, and I work very hard. Especially when it comes to things that I care a lot about, and I've wondered almost every single day of my life what else could be out there. Haven't you? Er der liv et sted derude i universet på andre planeter end Jorden? Ja, det er jo så et af de spørgsmål, der optager den unge astronom Dr. Isaac Bruno. Og han underviser sådan på et universitet, og så laver han research i den slags astronomi ved siden af. Han har dog ikke rigtig hjertet i det der med undervisningen, så universitetet ender med at suspendere ham ganske enkelt. Så nu må han fortsætte sin research hjemmefra, og til det har han brug for en assistent, der kan ligesom hjælpe ham med at crunche data og alt den slags der. Og det er så i den forbindelse, at han møder den smukke Clara. I virkeligheden aner hun intet om Isaacs research og sådan noget, og hvad han egentlig render og laver, og astronomi og sådan noget, men hun har bare brug for et sted at bo. Og han har lavet de her opslag, hvor han lover, at det her, den her ubetalte assistentstilling, den kommer med kost og logi. Så det er derfor, hun er der. Hun er den eneste, der har vist interesse for det opslag, han har lavet, så han har ikke rigtig noget andet valg, end at prøve at få det her til at fungere. Så den her unge pige, Clara, hun flytter simpelthen ind i hans gæsteværelse, i Isaacs gæsteværelse med sin hund, og så er det, de to går i gang med research-opgaven. Og hvad er det så for en opgave, han er i gang med? Jo, men Isaac, han analyserer simpelthen data fra et nyligt opsendt rumteleskop. Og det, han prøver at gøre, det er at finde en anden beboelig planet. Altså en kandidat til at kunne indeholde liv af en eller anden type. Sådan en jordlignende planet. Hans egentlige mål er at finde ud af, om der er liv andre steder i rummet, men først skal han jo altså finde en planet, hvor det liv eventuelt kunne eksistere, og det er ligesom det, han laver med sin research. Og Isaac, han er enormt fokuseret på den her opgave. Man kunne næsten sige, at han er besat af at prøve at finde et svar på det her spørgsmål, om der er liv andre steder i universet. Men Clara, hun er jo så en helt anden type. Hun er sådan en spirituel type, sådan en lille smule hippie-agtig, tror jeg godt, man kan sige, uden at fornærme nogen. Og hun er sådan åben for, om livets store spørgsmål måske kræver tro og håb mere, end det kræver data og videnskabelige metoder. Men på trods af deres meget forskellige indstillinger til livet, så bliver de her to mennesker alligevel draget mod hinanden. Og efterhånden, som deres research skrider i de her planeter og sådan noget, efterhånden som det skrider frem, så kommer de også sådan tættere på hinanden som personer. Og det bliver sådan mere og mere tydeligt for dem hver især, at de begge har skeletter i skabet af forskellige typer. Og mens det drama, det følelsesmæssige drama, det personlige drama udvikler sig, så rykker muligheden for en chokerende videnskabelig opdagelse jo altså også tættere og tættere på. Ja, det er simpelthen den lille historie, som filmen Clara fortæller. Og den her film er instrueret af Akash Sherman, som også har skrevet manuskriptet, der har lavet en anden film, der hedder The Rocket List, som jo altså også har et andet med astronomi at gøre, men som jeg ellers ikke kender. Jeg kender heller ikke ham. Hovedrollen som Dr. Isaac Bruno bliver spillet af Patrick J. Adams, og ham kender man måske fra tv-serien Suits, som han spillede med i 7-8 år eller sådan noget i stil der. Den kører åbenbart stadig, den der Suit. Jeg har aldrig nogensinde set eneste sekund fra den, så det er altså meget spøjst. Clara bliver spillet af Troyan Belisario, og det er hende, vi har haft fat i før, som spillede hovedrollen i den ret fantastiske lille film Feed. Og hun er måske på et større plan mere kendt som en af pigerne i Pretty Little Liars tv-serien. Og det sjove ved det hele er, at Patrick og Troyan er
gift i virkeligheden. Så de er simpelthen et par i virkeligheden, de to skuespillere. Det er meget sødt. Det er en meget begrænset rolleliste, vi har i den her film, fordi vi er hovedsageligt sammen med de to folk det meste af tiden. Men der dukker dog også lige en ven op til Isaac i form af Charlie Durant, som er en anden forsker, som bliver spillet af Anis Esmer, og han er fantastisk. Det er ham, der spiller med i sådan nogle tv-serier som Dark Matter, Red Oaks, You, Me and Her og Blind Spot, hvor han spiller den hysterisk morsomme Rich.com karakter. Han er simpelthen sådan en behagelig type, og hver gang han dukker op i et projekt, så kommer jeg til at smile, fordi han er så behagelig at tilbringe tid sammen med. Så det er meget sjovt. Så har vi også en skuespillerinde med, der hedder Kristen Hagen, som jeg ikke rigtig kender, der spiller en anden læge, undskyld, en anden professor, vi møder undervejs, Dr. Rebecca Jenkins. Men ellers, ja, som sagt, er det en meget begrænset rolleliste, og det er egentlig en meget lille film, den her Clara. Men derfor kan den jo godt være god alligevel. Now this is a transit. It's anything that passes in front of the star, in this case a planet, that dims the light that we receive from the star. This is the light dimming while the transiting object passes in front of the star. So we measure the brightness over time so that we can determine the different qualities of that planet, you know, the size, even temperature, just by analyzing curves of light. Okay? Okay. All right, so go. Find the transit. There. That's a new planet. What? Mm-hmm. That is amazing. It's incredible, right? So, you are going to be finding the dips. I will be vetting the data. And then how are we going to know which planets have life? Well, we're the only planet that we know capable of sustaining life, so we're the best reference point for it. We use this light data to find other planets that are as similar as possible to Earth in mass and temperature. It's an oversimplification, but we find another Earth. We can find life. Som man måske kunne forstå på plotreferatet, så er Clara en meget simpel film, men den handler om nogle meget store spørgsmål undervejs. Til gengæld handler den også om nogle meget små spørgsmål undervejs. Jeg ved ikke, hvad budgettet har været på den her film, men det kan ikke have været meget. Og jeg indrømmer også, at af og til så har den sådan det her lidt billige videolook. Men for det meste så føles det som om, det her er en film, der er bevidst om sine egne begrænsninger. Så scenerne er skudt og designet på en gennemtænkt måde, der gør, at man ikke sådan, det er sjældent, man sådan rigtig bemærker, hvor billig filmen egentlig må have været. Fordi jamen, vi befinder os i nogle kontorer, og måske på et universitet, i forhallen på et universitet, og i en almindelig lejlighed og sådan noget. Så man tænker måske ikke over, at det har formodentlig ikke kostet noget. Det er formodentlig skudt on location det meste af det. Plus indimellem de her almindelige scener, som film har, så har den nogle ret flotte sekvenser, der viser sådan nogle astronomiske fænomener, sådan stjerner og planeter og forskellige galakser og skyer og sådan noget i den stil der. Den har sådan meget flotte designede billeder indimellem, der viser det, og det hæver selvfølgelig niveauet en lille smule. Men der er altså ingen vej udenom. For det meste er det her en film med to personer, der sidder og snakker sammen i et kontor, eller går en tur i en park og sådan noget. That's it. Men det er naturligvis i møde mellem de to personer, og i det, de snakker om, at filmen finder sit hjerte og sin eksistensberettigelse. Clara, altså selve filmen her, er et sammenstød mellem store og små idéer. På et plan, så er det sådan en relativt intim kærlighedshistorie. Bare to mennesker, der sådan stille og roligt kommer tættere på hinanden. Men på et andet plan, så handler det jo også om det, der potentielt kunne være den største opdagelse i menneskehedens historie. Altså kontakten med andet liv i rummet. Og der er jo simpelthen forskellige typer scener, der understøtter det. Altså i nogle scener, så står Isaac og kigger op mod stjernehimlen og desperat for at finde svar på de her store spørgsmål om universet, som han har. Og i andre scener, så sidder han bare stille og roligt og betragter Clara, der sover på en sofa eller sådan noget, eller også sidder han og leger med en nyfødt babys hånd. Altså det er fra den ene yderlighed til den anden.
det her, det er en film om videnskab og om de fantastiske opdagelser, som der kan vente ude i universet, når bare vi kommer derud, og når vi får set derud og sådan noget. Men det er altså også en film om alt det, som videnskaben ikke kan definere. Altså kærlighed, nærhed, håb og de her menneskelige følelser, som vi alle sammen går rundt med. Undervejs kommer filmen også ind på emner som tro og mysticisme og sådan noget, en stil der, men heldigvis så holder den en virkelig fed stil på det plan. Den holder sig sådan fra det der straight up, fladpandet religiøse snak. Den hiver mere fat i de her ting som sådan en slags, er der mere mellem himmel og jord snak. Som er lidt det, der er sådan Claras filosofi, altså karakteren Claras filosofi, der er mere mellem himmel og jord og sådan noget. Og hun er god til at udfordre Isaac i sådan nogle filosofiske diskussioner, fordi Isaac, han snakker om data og fakta og håndterlige ting, som hvis eksistens man kan bevise konkret. Men Clara, hun snakker sådan om det der med at være forbundet til universet og være forbundet til hinanden og føle hinanden på sådan et mere filosofisk plan. Og jeg synes, det er en ekstremt behagelig måde, at den her film forvendt de her store spørgsmål på. Og den får begge vinkler med på en fed, respektfuld måde. Den får både det følelsesmæssige med, men den får også den videnskabelige vinkel med, sådan det mere konkrete, som jeg nok ikke nogen hemmelighed heller mest til. I løbet af filmen, så kommer vi naturligvis i kontakt med nogle astronomiske fænomener og ting og sager. Der bliver lavet research, der bliver regnet på data, og der er komplicerede ligninger og alt det her løjse. Men det skal man ikke være så forfærdeligt bange for, fordi det bliver præsenteret på en meget rolig og afdæmpet måde. Man kommer ikke til at sidde og føle sig dum, hvis man ikke lige ved noget om astronomi, for det må jeg indrømme, det gør jeg ikke selv sådan noget, super meget i hvert fald. Når der er nogle tekniske ting og nogle researchmæssige ting, der kommer op i historien, så bliver de omhyggeligt forklaret på et godt plan, og filmen føler det ikke nødvendigt at gå ned i mindste detalje og sådan noget. Det er jo selvfølgelig også en idé, at Clara-karakteren ved ikke noget om det her, så hun skal have forklaret på et relativt lavt plan, og det er så derfor, vi som publikum også får det forklaret på det plan, og det fungerer skide godt. Og blandt andet snakker de om sådan noget som The Transit Method, som er at det her ideen om, at man kan lære noget om en planet ved at kigge på lyset fra en stjerne. Fordi så når planeten passerer foran det her lys, så bliver det dæmpet en lille smule, og derved siger den her dæmpede lys, hvis man analyserer det, så siger det noget om, hvad for en type planet og alt sådan noget. Så kan man analysere sig frem på den måde. Det er blandt andet det, Isaac's research går ud på. Men det er meget fedt, fordi det er ikke en tilfældighed, at det lige er det, der bliver snakket om i filmen, fordi det kan også overføres til filmens karakterer, fordi vi lærer noget om Isaac, fordi Clara pludselig kommer ind i hans liv, og hun passerer gennem hans lys, om jeg så må sige, hvis jeg skal skære lidt ud i pap, og så lærer vi noget om ham, og vi lærer noget om hende, gennem den relation, de har sammen. Og jeg synes, det er en enormt fed måde, at filmen sidestiller de her store koncepter, og den store historie, med den lille, intime historie om bare de her to personer. Det er enormt sød og behagelig måde, det foregår på. Og det bedste er naturligvis, jamen, det er vildt behageligt at tilbringe tid sammen med Isaac og Clara. Og Patrick J. Adams og Troyan Belisario, de er virkelig søde sammen. Og det er ikke sådan påfaldende, at de er kærester i virkeligheden, men de har heller ikke det der, som der er nogle kærestepar på film, der har, hvor de så har ingen kemi. Det er sådan en god sammen, eller god mellemting, om jeg så må sige. Og de har virkelig nogle enormt søde scener, hvor det er bare de to, der hænger ud og snakker sammen. Og så snakker de lidt om livet, om deres forskellige filosofier og sådan noget. Men det er ikke sådan tungt materiale, og det er heller ikke øretæveindbydende, som den slags af og til godt kan blive. Det er sådan, igen, enormt behageligt. Og stille og roligt, så bliver det jo så igennem de her diskussioner forklaret, hvorfor Isaac er, som han er. Og vi får afdækket nogle af hans indre dæmoner
via den her kamp, han ligesom kæmper på den store videnskabelige bane, så får vi at vide, hvad det er, der skjuler sig sådan mere personligt i hans fortid. Og langsomt så går det også op for os, at Clara, hun heller ikke er helt okay. Hun er ikke bare sådan en sød hippie-dippie-pige, der kommer ind i hans liv. Hun kæmper altså også med nogle væmmelige dæmoner, og det bliver igen også, noget, der kommer op til overfladen via deres samtaler. Og det er jo ikke fordi den her film genopfinder den dybe tallerken, eller har fundet en helt vildt revolutionerende måde at lave de her afsløringer i personens liv på og sådan noget, men det fungerer bare. Altså, den er bare god til at opbygge et simpelt, effektivt drama, som man kan forholde sig til, og som vigtigst af alt virker oprigtigt. Som allerede nævnt, så er Clara bare en lille film, en lille intim film. Men det er også helt okay. Den laver et simpelt trick, om jeg så må sige, og det er sådan set bare at kombinere den her lille rørende kærlighedshistorie med de her store videnskabelige idéer og filosofier den slags. Og det gør den altså på en meget behagelig og uprætentiøs måde. Og det er som om den her måde, den forflettet den store og den lille historie sammen på, er enormt elegant og naturlig og har et godt flow og sådan noget. Det føles ikke så skrevet og så konstrueret, det her med sammensætning af den store og lille historie. Jeg synes, det fungerer enormt godt. Og det sjove ved det hele er, at den får rent faktisk leveret en overraskende, tilfredsstillende konklusion på nogle af sine centrale spørgsmål. Nu vil jeg selvfølgelig ikke gå i detaljer. Men man kunne godt tro, det hele endte bare i teori og idéer og løs snak og sådan noget. Men der kommer lidt mere kød på historien, end som så. Og det synes jeg er enormt behageligt. Altså, jeg elsker selvfølgelig store, larmende, dyre science fiction film og sådan noget. Det er jo ingen hemmelighed. Det tror jeg, de fleste gør. Men jeg elsker altså også, når en lille film med få midler formår at ramme den her perfekte kombination af en god idé, en god stil og en god stemning. Og det er lige præcis, hvad Clara gør. Clara er tilgængelig på kanadisk iTunes i øjeblikket, men selskabet Screen Media har købt US-rettighederne og planlægger en day-and-date release af filmen i maj. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.